Altså, første gang jeg mødte Carsten her, ikke også? Der fløj han rundt og havde gang i alle mulige ting med alle sine venner, ikke også? Alle mine venner. Ja, men det vil vi hurtigt sætte en stopper for. Ja. Ikke? Slut med det. Ja, slut med det. Ikke? Altså, dengang der var huset jo fyldt med mennesker, ikke også? Ja. Det er det ikke mere. Det gad vi ikke. Nej, det gad vi nemlig ikke. Det er rigtigt. Nu er det kun os. Og det er rigtig dejligt. Mhm.